Goddag og velkommen til det der lille specielle podcast, som vi i dagens anledning ikke har været. Spoilercast! Podcast, men et spoilercast, lige præcis, Jeppe. Vi skal snakke om GTA 5, som vi har gennemført efter 16 dage, tror jeg det nu er, vi har haft det i hænderne. Nej, det kan ikke være rigtigt. Det føles som om, at det var i går, jeg fik den først. Og vi skal afsløre alle, hvad skal vi kalde det? Alle spoilerne. Og pille alle skeletterne ud af skabet i dette spoilercast. Ja, det skal vi. Ja, og du gennemførte hele spillet i går, Jeppe. Du var lige og du stak lige i hovedet ind og sagde, at du havde gennemført det. Ja, og så havde jeg familiepligter igen. Det var noget værre lort. Ligesom Michael. Men afslutningen på story mode, den var jo lidt, måske både lidt forventet, men også lidt atypisk, fordi du får jo et valg som Franklin til allersidst. Ja, det gør man. Om man vil dræbe Trevor, eller om man vil dræbe Michael, eller om man vil sætte sig selv på skudlinje. Altså om man vil risikere at ofre sig selv. Ja, for at redde de to andre. Ja. Og det, hvad er det, han hedder? Devin? Devin? Devin og Steve. Ja, de kommer Steve, forbi i slutningen af spillet og siger, at nu skal det afsluttes. Der er en af dem, der skal dø. Eller der er en af jer, der skal dø. Og vi valgte begge to, at et eller andet sted ofre Franklin jo, fordi så valgte vi den sidste med Death Wish. Dødsønsket. Ja, det gjorde vi. Som... Er det kort eller det lange, så bliver du sendt ud for at slå nogle større bosser ihjel, tror jeg det var. Ja, så skal man ud og dræbe dem, som egentlig har set sig ondt på vores tre hovedpersoner i løbet af hele spillet. Ja, man kender dem fra tidligere missioner, og så har man ligesom, så troede man ligesom, det var afsluttet, men det var det så ikke alligevel. Nej, bitches. Og så hvis du selvfølgelig, hvis du overlever hele det, jeg står hej her, jamen, så får du lov at stadig spille som Franklin, og alle tre gutter, de overlever. Yes. Og så kan man også gætte sig til, at så Devin, han ender med at blive dræbt. Meget traumatisk. Ja. Ved jeg ikke, om det var meget dramatisk. Altså, man har vel efterhånden set, at biler eksploderer i GTA. Jo, men ikke til en solnedgang. Nej, der er en fin rød himmel, det er rigtigt. Ja, hvis vi skal gå i detaljer, så er det dem alle tre, der skubber bilen ud over kanten, for ligesom at sige, så er det slut. Man kunne bare mærke, at det var et bro-love moment, der. Det var det. Det var de samme for sidste gang for en mission. Hvis man kan sige det på den måde. Det var en rigtig god afslutning, faktisk. Det var det. På et rigtig godt spil og på en rigtig god historie. Og så kan vi jo nok også godt sige, at hvis du valgte enten at slå Trevor ihjel eller slå Mike ihjel, så blev de også slået ihjel. Så kunne du ikke komme tilbage til dem. Har jeg fået læst mig til. Ja, jeg havde nu også stadigvæk lyst til at kunne spille som dem alle tre til sidst, så jeg valgte også den med Death Wish. Jeg ville ikke risikere aldrig nogensinde at skulle opleve Trevor igen. Nej, for pokker da. Men også fordi, at når man ligesom er færdig med spillet, jamen, så er der sidemissioner, som er specifikke til de forskellige. Så derfor ville det heller ikke give nogen mening at slå en af dem ihjel, for så ville du ikke kunne gennemføre spillet 100%, faktisk. Nej. Og det var først derfor, at jeg skrev til dig, Jeppe, og sagde, at du skulle vælge den sidste. Det var meget vigtigt. Fordi ellers var alt tabt på gulvet, hvis man gik efter de 100%. Så må man bare spille 40 timer igen, eller hvor lang tid det er. Ja, altså... Det er jo ikke noget problem. Nej, det snakker jeg også med min kammerat om. Hvis jeg fuckede op i det, jeg havde ikke noget imod at tage de 40 timer igen for at spille historien igennem igen. Det var... det var underholdende. Det må man sige. Hele vejen igennem. Ja, faktisk. Der var ikke de der dødssyge missioner, som man måske kender fra tidligere, hvor man skal eskortere en pige fra A til B eller sådan noget. Det har de ligesom bredt ud på de der Strangers and Freaks missioner. Ja. Som så eller på random world events. Ja, også dem.
Og ellers så spillets historie, jamen, den er, det er gået relativt stærkt faktisk. Jeg synes, det var det var lidt spændende det her med, at først så bliver man introduceret til en, og så bliver man introduceret til den næste, og så til den tredje til sidst. Ja. Og så i løbet af historien, så er der også nogle af dem, der bliver taget fra en i en kort periode, hvor man så ikke kan spille dem. Franklin og Michael, de kan ikke nærme sig Los Santos, fordi så vil de blive dræbt. Nej, Franklin. Trevor og Michael. Og Michael, undskyld. Ja. Så der er du lidt dømt til at spille som Franklin. Og da Trevor, han er under run fra kineserne. altså, det synes jeg er meget interessant. Altså, lidt spændende og på den måde fjerne et så vigtigt element egentlig fra spillet. Ja, at to af hovedpersonerne må ikke komme ind i downtown-byen, hvis man kan sige det. Ja. Det er en ret stor bid af spillet. Ja, det er det. Og så synes jeg, at selvfølgelig så havde historien, de havde deres større højdepunkter. Det var selvfølgelig hejsene, hvor du fik en rigtig god indkomst. Ja, jeg havde det også sådan lidt, jeg havde egentlig lyst til flere hejs. Altså det må vi se, om den lyst, den får tilfredsstillet i GTA Online. Men egentlig ja. så var det noget af det, jeg havde forventet af GTA 5. Det var de her store hejs, og at man skulle igennem en lang række af dem. Ja. Og du kommer igennem, hvad skal vi sige, 3 eller 4 store heist måske? Ja. Det er ikke og meget det mere end det. Og det føles sgu lidt tørt. Ja, når man sidder tilbage og tænker, det kunne vi godt have haft noget mere af, fordi hvert heist, det er altså lavet som en rå actionfilm, der bare bliver bedre og bedre, jo flere du laver af dem. Altså, Michael Bay havde været stolt. Jeg tror, at Michael Bay, han har siddet og set gameplay-videoer på YouTube, og så bare kommet i underbukserne. Ja. Og bare tænkt, hvorfor var det ikke mig, der lavede det der? hvorfor var det ikke mig, der kom med den idé? og jeg tror, hvis jeg skal vælge en af mine favoritmissioner, jeg må nok sige, at jeg har 2. Den ene, det er den, hvor Franklin, han kører med bulldozeren, der hvor de kommer ud og slipper væk med toget, tror jeg det er. Jeg mener, det er et af de sidste heists, der er. Ja. Hvor Michael og Trevor er inde i banken, og så Franklin, han kommer og rydder gaden med en bulldozer. Ja. Det var fantastisk. Altså, det fede ved den mission, det er jo, at Michael og Trevor, de er iklædt sådan en full body armor suit og render rundt med en minigun hver. Sådan et armor set. Sådan et GTA-svar på SWAT, må det jo næsten være. Jamen, den er jo vildere end det, altså. Ja. De er jo fuldstændig dækket ind. De er nærmest uovervindelige. En bombedragt eller sådan. Ja, det er det. Det er sådan en bombedragt. Ja, der er ikke nogen, der kan røre dem. Og det går utrolig langsomt, og de bevæger sig rundt med de her miniguns, der bare pløjer alt, og i løbet af 5 sekunder kan få en bil til at springe i luften. Det er fantastisk. Og så er det så også, for at få guld i den medalje, så skal du blandt andet have affyret 6.000 skud med den. Så det siger lidt om, hvor hæsblæsen det var. Ja. Så den anden mission, det er den, hvor du skal ud i lufthavn og jagte den der... Molly. Davins sekretær, eller hvem fanden det? Ja, jeg tror, hun er advokat. Ja. Hvor flyene også bare kommer styrtende hen over dig, og du bare kan... jeg havde mit headset på, da jeg hørte det. Jeg kunne bare høre det komme bagfra, og så bare styrtet ned. Og så kan man bare se det nærmeste politibilerne, og de bliver bare blæst af vejen. Ja, det var også rigtig Michael Bay-action. Ja. Men hvor man sidder på forsædet af en bil, og jeg følger ham lige i røven af det. Ja, du ser det ligesom fra bære, godt nok bæreste række, ikke? Men det er den bedste række i en biljagt. Nu ved jeg så ikke, hvilken tilgang du valgte til det sidste heist. Men jeg valgte sådan den stille approach. Så stille som man nu kunne. Og der var sådan en stillhed for storm fornemmelse over det. Og som også var ret spændende. Altså, man når jo ind i banken og får de der goldbars ud og kører væk med dem og skal have dem læsset om. Og først der sker der reelt noget virkelig action. Det synes jeg også er... Det var meget lækkert lavet. Ja, det var det. Det var også en fed mission. Ja, men jeg tror også, at af dem, man kunne vælge valgmulighederne på eller indgangsvinklen på, der tror jeg også, jeg tog stealth alle gangene. Ja. Jeg synes, det kunne være interessant at se de valg forskellige mennesker, de havde taget. Ligesom man kan med Walking Dead at Telltale. Ja. At man kan se, okay,
så og så mange personer tog det her valg, og så og så mange personer tog det her valg. Der kan jeg godt kunne se, hvor mange der havde valgt, hvilke veje i hejsten. Fordi det må jo være nogle vidt forskellige missioner. Jeg er jo nødt til at vende tilbage og spille dem igennem igen, og så prøve den anden vej. Ja, og så også vildt, hvad skal man sige, anderledes dialoger også for den sags skyld. Og sådan. Bestemt. Så det har bestemt i gennemspilningsværdi for at gennemspille det igen. Og det har også været interessant det med, at man har skulle vælge sit crew. Nu har jeg hele tiden valgt, bortset fra den første person, der valgte jeg ham, der var anden bedst til at køre. Ja. Og hvor han ender med at køre ind i væggen, og så mister jeg så det take, som han egentlig bar på. Ja, hvor du skal køre ned i metroen, ikke? Ja, lige præcis. Ja. Og det var fordi, at jeg havde fået at vide, at det var ikke så vigtigt, fordi der var ikke så meget kørsel i den her mission. Så jeg havde bare valgt ham, der var den billigste, og det viste sig jo bare at være noget lort. Ja. Og så er det ligesom tabt på gulvet, kan man sige. Ja, og der kan jeg godt se nogle af de her større, nogle af de senere missioner om det samme tilfælde, hvis man vælger dem, der får et 4% cut kun, om de så også bare er elendige. De så også fuck up. Ja, om man virkelig er nødt til at vælge de dyreste for at få, for at få mest. Ja. Jeg tror sådan set, det går lige op, fordi de billigste, de skal også have mindst at taget. Så hvis de dør efterhånden, så kommer du ikke til at mærke det. Nej. Hvis du tager de dygtigste, så skal de have de der 14-15%. Og så får du til gengæld også det hele med ud. Så jeg tror måske, det går lige op, så det ikke gør nogen forskel. Nej, det kan godt være. Men ja. Og ellers så synes jeg ellers spillets historie, det havde et rigtig godt flow, det havde en rigtig god gennemgang. Jeg var lidt spændt på at se, hvem man skulle slå ihjel til sidst, fordi du har ikke haft en enlig fjende, hvis man kan sige det sådan. Du har haft mange forskellige fjender, men der har ikke været sådan en overordnet en. Nej, det er ikke sådan, at der har været barlers, der hele tiden har luret dig over skuldrene eller sådan noget. Nej. Eller haft en, du først mødte til sidst, for så at vide, okay, det er ham her, der sådan har prøvet at slå dig ihjel gennem hele vejen, ligesom med GTA 4. Det er lidt som om, at det er et tvangsægteskab, du kommer ud af til sidst. Ja. Hvor du er træt af at blive trampet på, og så gør du det bare færdig. Ja, fordi så kommer den sidste endelige trussel med, at nu skal du slå en af dine venner ihjel. Ja. Det finder vi os ikke i. Ja, men spændende historie, og hvis... Jeg håber da, at folk, der hører det her podcast, de også har spillet igennem og kan ikke med. Og ellers så skal de da straks skynde sig og spille det igennem. Ellers advarer vi nu 13 minutter ind i spoilercasten. Der kan forekomme spoilers. Ja. Lige et par enkelte. Ja. Nå, så har vi lidt omkring de tre personers udvikling. Ja. Franklin, Michael og Trevor. Hvis vi skal starte med Franklin, så starter han jo ud med at være den her Groove Street veteran, hvis man kan kalde det sådan. Rigtig fuck, der bare gerne vil lidt i stil med CJ. Ja, som prøver at få en hverdag til at hænge sammen med det her lille job, han har, hvor han skal inkassere biler for folk, der ikke har betalt. Ja. Og lidt træt af bandemiljøet. Ja, og Lamar, hans kammerat der. Ja. Fordi han gerne vil ud af det og prøve at leve et nogenlunde normalt liv. Men det får han ikke lov til, jo. Nej, det gør han ikke. Michael. Med en pistol i nakken. Ja. Møder han Michael. Og man kan sige, jeg ved ikke, om man skal sige, Franklin er den mest normale af de tre, både fra start og så til slut. Det tror jeg ikke er farligt at sige. Nej. Men ja, altså han er... Jeg synes ikke, der er meget i ham. Men det er også, fordi han har ikke rigtig så mange erfaringer, som vi kommer til at høre til endnu. Altså, nej, han har ikke en fortid, ligesom de to andre har med hinanden. Nej. Men han kommer jo også til at virke som et bindeled for dem.
Ja, og kommer så bestemt. På den måde til at virke sådan lidt for som limen, eller hvad man skal sige. Han, han er lidt ligesom Michael og Travers adoptive barn fra Afrika. Fordi de kan begge to meget godt lide ham, men de hader hinanden. Ja. Staying in it for the kids. Ja, lige præcis. Det bliver kun sammen på grund af Franklin. Ja. Og han ender jo også med at bo i et fint hus oppe i Winewood Hills, sammen med Chop. Ja. Og ja, jeg tror bare, han nyder sit opium. Nu var det hele det overstået. Slapper af og scorer nogle bitches. Ja. Og det er... altså, det er udmærket. Meget stille og roligt. Så må vi se, om han... om vi kommer til at møde ham senere, fordi at han ikke kunne lade være med at, at bruge alle sine penge, eller har er blevet eller røget, eller et eller andet på den måde. Måske han ikke kunne, falde til ro efter de events, han har været ude for sammen med Trevor og Michael. Ja. Det er jo ikke til at vide. Det er det ikke. Og Michael, han... han starter ude som, hvad skal vi sige, en mand, der er glad for gamle film og... og drikker sig fuld om eftermiddagen og, ligger og laver absolut ingenting. Ja, og bare slapper af og ja, et eller andet sted bare vente på at, stille træskoene, tror jeg lidt. Ja. Så tror jeg ikke, vi har overdrevet alt for meget. Og en kone, der... kun kan finde ud af at skændes med ham, og to rebelliske børn, der også er lidt for... de er lidt mærket af, at livet har været lidt nemt for dem. Ja, og de har fået lidt for lidt opmærksomhed. Ja. Et af de sjove momenter, nu kommer jeg nok lige til at springe lidt i det, men ja. Et af de sjove momenter, det er der, hvor Jimmy og Michael, de kører tilbage for at sørge for, at Tracy... hedder hun ikke Tracy? Jo. Og Amanda, de er i sikkerhed. Michaels datter. Ja, og så tror man det hele er overstået, og Michael har skudt en masse Meriwether soldater. Og så ud af det blå kommer der en soldat og slår ham ned. Og så tænker man, åh nej, men hvor er Jimmy? Og så kommer han hen og slår ham ned med en bong. Og man ser det i sådan first person view. Det foregår, i det deres hjem, det er rigtigt, ja. Ja. Og så ser man så Jimmy, der står og teabagger Michael, fordi han tror, han står over ham, han har slået ned. Ja. Og Michael er uforstående over, hvad det fanden det er, hans idiotiske søn har gang i. Hvorefter Jimmy så pænt forklarer, hvad teabagging er. Hvilket også leder os hen på, at tidligere, jamen der får vi forklaret også af Jimmy, hvad trolling er, hvilket også er en fantastisk samtale. Det er rigtigt. Ja. Der bliver virkelig taget lidt fat i internetkulturen. Det klæder det. Ja. At han ligesom tager fat i det. Og også det der med, at lige pludselig, så er de jo far og søn, der hvor de skal ind i tatoveresalonen. Ja, der bliver noget bonding. Og Michael han siger til Jimmy, du går ind og sætter dig på ham i baglokalet, og så tager Michael fat i tatoveren og tegner en penis på ryggen af ham. Nej, men det er ikke tatoveren, han gør det på, det er... hvad er det, han... Nå, der er det intervieweren, ja. Ja, hvad er det, han hedder? Det kan jeg ikke huske. Nej, Laszlo. Ja, det er rigtigt. Jeg har hørt meget Laszlo igennem de sidste mange GTA-spil. Og det er sjovt at få et ansigt på ham. Ja. Og det kan være... Nej, men så mangler vi jo Trevor. Jamen, jeg var ikke færdig med Michael, det var mere det. Nå, så dyb er han da heller ikke. Nej. Men vi kan jo bare sige, at de finder sammen til sidst hele familien igen, for de forlader jo så faktisk Michael i største delen af spillet. Og så ser vi dem ikke rigtigt, før at de vælger at gå til terapeut, og så vælger de at give det en chance mere. Og så kommer hele det her med, at Michaels familie er i fare, og så finder de sammen igen af den årsag. Ja. Da Amanda jo, Michaels kone, heller ikke er fuldstændig uskyldig i hele det her virvar. Der er noget med en tennislærer og en yoga lærer, hvis nok også. Der kommer en lang liste over folk, hun har grædt ud ved, tror jeg, det bliver beskrevet som. Det er sine frustrationer med. Ja.
på mere end en måde. Vertikalt og horisontalt, det skal jeg jo så ikke gå ind i. Det må hun jo selv om. Og vi gør vores egne tanker. Ja. Jeps, og så Trevor. Trevor. Ja. Jeg kan ikke, umiddelbart så kan jeg ikke se den store udvikling i ham, fordi jeg har den fornemmelse, at han altid har følt en stor, kæmpestor loyalitet over for Michael. Ja. Og det bliver så lidt problematisk for ham, da han finder ud af, at Michael er i live. Blandt andet, ja. Ja. Og han har løjet for ham igennem hele... Ja, og at ham fra deres tidligere crew, Brad... Ja. At det er ham, der ligger i Michaels grav, og at han ikke sidder i fængsel et eller andet sted. Ja. Og at Michael, inden det sidste heist, egentlig havde lavet en deal med... med nu skal jeg huske... FIB, er det ikke sådan, de har den? Jo. Forkortelsen. Jo, Dave. Ja, farligt at kalde dem for FBI. Ja. Det er helt forkert. Men ja, de har lavet en aftale sammen, at... at Michael han går fri. Ja, men jeg synes det er rigtig spændende at lære Trevor at kende, fordi til at starte med så ser man ham bare som den her kæmpe psykopat, der smadrer hovedet på Johnny fra Lost and the Damned. Det er måske det vi godt kan afsløre nu, at første indtrykket af Trevor er nok det bedste første hånds indtryk af de tre personer. Ja, der er i hvert fald meget mere karakter i ham end der er i de to andre tilsammen, synes jeg. Ja, eller man kan sige, det er i hvert fald ham, der gør sig mest bemærket af de tre. Fordi at han skiller sig så meget ud. Det gør han. Men jeg synes også, man kan mærke en dybde i ham. Og det kan godt lyde forkert, med, når vi snakker om en videokarakter. Videospilskarakter. Men han, han har det her vilde og brutale, og at han kan mærke, at han har svært ved at styre sig nogle gange. Men andre gange... så kan man også bare se, at det er ren og skær kærlighed, og han holder rigtig meget af det, folk han har tæt på sig. Men helt, at han... bestemt, ja. Han kunne ikke være mere ligeglad med dem, han ikke har tæt på sig. Altså, det rører ham overhovedet ikke. Nej. Og det er, det er også ham, hvor man kommer ind, når man skifter over til ham, så kommer man til nogle sjove episoder en gang imellem. Ja, hvor de to andre, det er meget normalt, det de laver, sådan set. Ja, ja, så står Michael og drikker kaffe, eller Franklin står og pusser sin motorcykel. Ja, et eller andet. Ja. Og med Trevor, jamen, der bliver han smidt ud fra stripklubben, kun iført speedos, eller hvad var det, du fortalte mig i går? Han havde bundet en eller anden fast til en bro, eller sådan noget. Ja, til en pylon under en bro, og havde stoppet sådan en sort gummikugle i munden på ham, og stod og snakkede til ham. Snakkede om moral, eller sådan et eller andet. Han skulle lære ham noget. Og så har jeg to gange skiftet hen på Trevor, hvor Trevor han ligger i ske med Floyd, og Floyd er iført en lyserød kjole, og Trevor siger til ham, you can beat a big spoon next time. Altså, det er jo fantastisk. Og så er det sådan nogle, hvor man kan se, at Trevor bare har været ude og fulde sig mega meget. Jeg har skiftet over til ham, hvor han vågner op på en øde ø, og hvor der bare ligger døde folk rundt om ham. Ja, den har jeg også haft. Og hvor han vågner op på et bjerg, og har en flaske øl i hånden, og en kjole på. Altså, det er jo sådan nogle ting, der også skaber en karakter, ikke? At man kan mærke, at han har et liv bagved. Ja. Det er virkelig, virkelig ham, der bringer humoren ind i spillet på et eller andet sted plat et plan, ikke? Men det er virkelig, så alle kan forstå det. Ja. Og det gør bare, at det bliver så meget sjovere. Det gør det. Nu ved jeg ikke, om du har mødt hans mor endnu. Nej. Det har du ikke? Nå, det tror jeg ikke. Det er lige noget for dig, Jeppe. Ja, kom så. En lille smule. På et tidspunkt... Så er der, jeg mener det bare, det er en random event, der sker. Så kommer han ind i sin autocamper, tænkte, sin trailer. Og så er hans mor flyttet ind. Nej! Jo, helt ubevidst. De har ikke set hinanden i 10 år. Og så har hun fundet frem til ham. Så Trevor er sådan set lige så skyldig som Michael, bare over for sin mor.
Fordi han ikke har sagt, at han er flyttet til, til Bane Los County. Ja. Ja. Ja, og så kan du så gætte, at han er meget ydmyg over for sin mor, og begynder at græde og alt muligt over for hende, og bliver helt barn igen. Der var vist en helt særlig grund til, at han flyttede væk fra hende. Og så skal, du lave en enkelt mission for hende, og så ser du hende faktisk ikke mere. Okay, apropos Trevor og så græde, så har han jo et kærlighedsforhold med Patricia, er det ikke det, hun hedder? Jo. Der er hende mexikaner og gangsterens kone. Ja. Og hun får ufrivilligt lov til at flytte ind hos Trevor. Ja. Hvor der bliver, så ser man lige pludselig, at hun er der. Og så det første, man tænker, det er, hold da kæft, der skulle da blive gjort rent i hans trailer, og hun står og stryger hans tøj. Det var sjovt, at det var noget, vi begge to bemærkede ret selvstændigt. Ret hurtigt. Og kommenterede over for hinanden også. Mm. At en mands orden er noget, at man lægger mærke til et spil. Det siger lidt om, hvor stort et svin Trevor han egentlig var. Ja. Ja. Men ja, men hun skal altså desværre også leveres tilbage til, jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Martin, tror jeg. Ja, Mr. Martini. Og der er en rigtig fin detalje med, at når du så har leveret hende tilbage, så begynder Trevor sådan at græde lidt, og så i bilen, der bliver spillet Bee Gees. Med den der sørgelige kærlighedssang, jeg kan ikke huske, hvad for en det er. Men det, og den kommer på. How deep is our love? How ja. Og det er så også, hvis nok det eneste sted i spillet, at den sang den bliver spillet, for du kan vist ikke finde den i radioen. Nå, okay. Så det er derfor. Fedt. Fedt. Så havde jeg altså også skraldgrinet, mens Trevor havde det skidt. Så det, og så er det sådan nogle ting, der er gennemført med, at så bagefter, så kommer der opkald fra Patricia, og der kommer mails fra hende, og ja. Ja. Du spørger, hvordan det går, Trevor. Ja. Så det kan være, vi får mere at se til hende. Ja, det var også noget af det, der var sjovt ved Michael, mens at familien var rejst væk, at man fik mails og opkald fra Jimmy og fra Tracy. Jeg har spurgt, om han er død, og fordi de har ikke hørt noget. Nå, nu er vi allerede kommet ind på nogle sidepersoner. Ja, det har vi. Vi har en hel punktliste her, og nu har vi nævneværdige bipersoner, hvis man kan kalde det. Ja. Som ikke skiller sig, eller som er en del af de tre hovedpersoner igennem hele spillet. Yes. Ja. Jeg nævnte Floyd, og så er der jo Trevors buddies, Ron og Wade. En af dem er hans fætter, ikke? Ja, Floyd og Wade er fætter. Jeg tror ikke, de andre er. Nej, okay. Det var sådan, jeg hang sammen, ja. Og første gang, man møder Wade, så har han sådan noget, jeg ved ikke, om man kan kalde det kiss-maling, eller god maling, eller hvad man skal kalde det. Jo, sådan noget goth-maling, tror jeg, man kan kalde det. Du kan vist også se det på en af deres reklamer fra GTA 5, der er han på. Og så har han piercinger i hele skærmen, jo, så han snakker sådan lidt sjovt. Og det er han, der er blevet pierced i tungen. Ja. Og så er han bare dum som et bræt. Det... Fuldstændig. Ja, han er helt blank. Og han er naiv som et barn. Altså han stoler og tror på det, han får fortalt. Af Trevor, ja. Ja. Af alle mennesker i verden, så er det lige Trevor, han stoler på. Ja. Og Ron. Jeg har det lidt med de to karakterer. At det er som om, at de er... Det er et par hunde. Ja. Det er ligesom Benny og Kjell Folsen-banden, og så Egon, det er Trevor. Ja. der bliver kostet godt rundt med dem, og der bliver ikke, snakket særlig pænt til dem på noget tidspunkt. Nej, det gør der godt nok ikke. Nej. Du nævnte Lamar. Franklins... Ja. Franklins buddy in crime. Ja. Homeboy. Homeboy, ja. Jeg synes, det var... altså, han virker jo egentlig som et rigtig usympatisk svin.
Ja. Meget han egoistisk er, og gør lige, hvad det passer ham. Han er det, Franklin ikke vil være mere. Hvis lige man præcis. Kan sige det på den måde. Ja. Og derfor, jeg var måske meget glad for, at man ikke så meget til ham sådan efter starten af spillet. Ja. Fordi jeg blev hurtigt træt af alt det her gangstersnak imellem de to der. Jeg kunne godt klare Franklin, men Franklin og Lamar sammen, det var sgu lige for meget med Nigger og Dog. Ja, jeg kom til at tænke på en rapsang, når de var sammen. Okay. Og med far for copyright og alt muligt, så tror jeg godt lige, at jeg hurtigt vil prøve at opsummere, hvordan den sang den lyder. Sangen er lavet af, så vidt jeg ved, nogen, der hedder Gangsta Rap. Og sangen hedder Nigga, Nigga, Nigga. Og 90, måske kun 85% af teksten, det er Nigga, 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 Nigga. Nigga, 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 Nigga. Nigga, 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 Nigga. Og det var bare, det var deres samtaler. Altså, jeg kunne simpelthen ikke lade være med at tænke på den, fordi det lød bare næsten ligesom den sang. Kan være, at de er blevet inspireret. Ja. Det kan godt være. Der var meget, meget groove street over det noget. Ja. Når de blev sat sammen, de to. Det var der. Og så ser man ham også lidt i slutningen, men det er ikke så meget. Nej, man skal blandt andet redde hans røv, og så hjælper han til, da Franklin han forsøger at hjælpe Michael og Trevor ud fra de trusler, der er fra Steve og Devin. Ja, på den sidste mission. Ja. Og så er det sådan også ham, der introducerer hende til GTA Online. Ja, det er rigtigt. Hvis vi lige hurtigt skal komme ind på det, det er ham, der henter ind i lufthavnen, når man joiner online-delen for første gang. Ja. Og ellers nævneværdige personer, der er selvfølgelig alle skurkene. Devin men, blandt andet, som lever et fede liv. Men jeg glemte at nævne Lester. Ja, det er rigtigt. Ham må vi ikke, det er jo næsten den fjerde hovedperson. Ja. Han er en meget skæv karakter. Og meget hyggelig. Han er tidligere bandemedlem, hvis man kan sige det sådan, sammen med Trevor og Michael. Det var dem, der ligesom dannede det firekløver, der hed Trevor, Michael, Lester og Brand. Brad, tror jeg bare. Brad. Ja. Brad. Og han er dårlig gående nu og blevet sådan en computer freak, hacker, nerd. Som ligesom er bagmanden bag alle de her heists. Og har masser af paranoia og teorier. Og en del insiderviden også. Han mangler bare den der papir og sølv, den der hat af sølvpapir. Han ved lige skabet. Ja. så ja, han er helt klart en af dem, man også kommer til at holde af. Fordi at han gør som sådan ikke nogen ondt, jo. Det gør han til ikke. Til trods for de tre andre hovedpersoner. Det er ham, der planlægger alle heist. Det er ham, der står bag alle de store missioner. Og sådan. Ja. Så. Jeps. Og nu nævnte vi jo også, at nu havde vi jo begge to spillet historien igennem, så nu kunne vi til at lave det her spoilercast, og så siger man, hvad så nu? Og det har jeg sådan set skrevet lidt, fordi det kommer an på selvfølgelig, hvordan man definerer, hvornår et spil er gennemført, men de fleste, de vil jo nok definere det som, når historien er slut, så er spillet slut. Hvis ikke man så gider at lave mere i det, så det er der, man lægger det på hylden, ikke? Jeg har jo ikke rigtig nået at komme ind og spille i det igen, efter jeg har færdiggjort historien. Jeg ved, jeg har nogle sidemissioner og tilbage, og jeg har slet ikke rørt collectibles og stunt jumps og alt det der. Men du har været inde igen. Ja, man kan sige, du gennemførte spillet i går med den sidste mission. Jeg gennemførte det i søndags, tror jeg. Eller mandags. Det kan jeg ikke huske. Og jeg regnede godt med, at GTA eller Rockstar server, de ville blive lagt ned i online-delen, så jeg begyndte på collectibles og krydsede fingre, for at jeg kunne nå at få fat i dem alle sammen, inden at online-delen kom op og køre. Ja. Og der er en del. Der er blandt andet dele til en ubåd, som du skal finde for en kvinde, som hedder Abigail, mener jeg der. Jeg har lige gennemført den, faktisk. Okay. Det er nok den kedeligste af collectibles, fordi du får ikke en skid for det. Du bruger
halvanden til to timer på at finde de her 30 dele til den her ubåd her. Hvad giver hun dig? Hun giver dig et signeret foto af sin afdøde mand og $10. Og så heldigvis, så får du muligheden for enten at lade hende leve, eller slå hende ihjel. Sådan. Yes. Så hun bliver bare skudt i jorden med det samme. Jo, du får vist nok et unikt køretøj med en speciel maling på. Det er det eneste, du får ind, men det er kun, hvis du vælger at slå ind i hjælp, vel og mærket. Så får okay. du en bil. Sådan. Jeps. Så er der noget atomisk affald, som du skal hente. Det er nok den, der sutter mest røv af collectibles, fordi det skal hentes i ubåden. Fordi at det her affald her, det er på så dybt vand, at du vil ikke kunne overleve, hvis du selv svømmer dernede. Nej. Og der er så også en lille detalje, jeg vil knytte til det. Det er, at nogle af de her... Når du kommer ned på de her 500 meter dybde, så får du en lille advarsel. Ligesom når du får en social club notifikation, så får du en lille advarsel om, at nu kan din ubåd altså ikke klare trykket mere. Og så kan man bare høre, hvordan den begynder at bukke sammen, og så ved man, at det på tide kommer op. Det havde jeg ikke set komme, og det var lidt skræmmende at høre det. Det havde jeg også set på, og det var lidt skræmmende bare at høre, hvordan man bare kunne høre ubåden klemme sammen om ens hoved. Ja. Og de tager cirka, jeg tror, at det tog en 3 timer. Og grunden til, det er den, der sutter mest, det er, fordi den ubåd, den sejler virkelig langsomt. Du skal hele øen rundt, og du skal være under vandet hele tiden. Ja. Så 3 timer, det er ret lang tid. Og så at så har man, hvad skal man sige, de mere normale collectibles, vi har delt til et rumskib, som ikke er et rumskib, men lad nu det ligge i fred. Det kan godt, det er en spoilercast. Ja, for satan da. Og der får du, det tager cirka 2,5 time at samle de 50 styks, der er der. Og der får du en, den der buggybil, som aldrig kan gå i stykker og altid lander på hjulene, som man kan køre op ad bjergene. Den får du en specialudgave af, hvor der er en jetmotor på, og der er blå LED-lys, så det ligner et eller andet rumskibs-tron-agtigt et eller andet. Den er meget fed at køre i. Okay. Og så lyder den også som et rumskib, når man kører i den sådan bidibidibidibidibidibidibidibidib. Det var bedre. Og den sidste collectible, det er Scrap Letters, hvor du skal opklare et mysterie om en, der er blevet dræbt, hvor du skal samle 50 stykker af et brev. Alan Wake. Ja, lige før. Og min logiske sans, den slog mig, da jeg var i gang og tænkte, hvem er det lige, der tager erklæringen på, at man har dræbt et menneske, river det 50 små stykker, og spreder det ud over hele Sankt Andreas. Ja. Men hvem er den? Ja. Det vil jeg så ikke afsløre, fordi den har du ikke lavet nu jo. Nej. Så den bliver spoilerfri for dit vedkommende hjem. Og så det sidste, jeg lige vil nævne, det er Keflum, som du heller ikke har lavet. Men det er en religiøs sekt, som Michael kommer i kontakt med. Det er meget vigtigt, at man gennemfører det som Michael, fordi hvis du gennemfører det som en af de andre, så får du ikke den achievement, der hører med. Og det er i princippet, at det er en parodi på Scientology, hvor du starter ind med at blive optaget i den her syge sekt, og så til at starte med, så skal du give $500 for at være med. Fint nok. Så senere hen, så skal du skaffe 5 rigtig, rigtig dyre biler til dem, plus $5,000. Til sidst, så skal du gå 5 miles ude i ørkenen. Du må ikke gå ud for ørkenen, så nulstiller den, og du skal gå 5 miles. Eller noget som helst. Det tager omkring 30-40 minutter, hvor du bare sidder og trykker af og holder øje med skærmen, så får du ikke gå ud for ørkenlinjen der. Så skal du købe en religiøs dragt til $10,000, og til sidst, jamen, så skal du betale dem $50,000 for at ligesom møde chefen, eller deres form for gud, hvis man kan sige det sådan, ikke? Hold da. Og det er så den sidste, jeg mangler. Den har jeg ikke fået lavet endnu. Nej. Den vender vi lige tilbage til. Det er nok den, der tager længst tid. Ganske enkelt, fordi den dragt, du køber, den skal du så gå med i 10 dage inden i spillet. Må du ikke må skifte over til de andre, eller hvad? Nej, fordi så skifter Michael tøj. Så måden, jeg løste det på, det var, at jeg begik selvmord omkring 24 gange. Fordi hver gang du dør, så spoler tiden 10 timer frem. Det er jo ikke nemmere bare at sove. Nej, for det er kun 6 timer. Ja. Så et godt lille tip. Og det var faktisk, hvad jeg havde at sige om collectibles. De er sådan set meget sjove. Lige bortset fra
fra dem, jeg synes, der var kejsernederen. Altså i forhold til, til de erfaringer, jeg havde med collectible til GTA 4, der var det de her duer, man skulle skyde. Duer. Der var 200 duer, ja. Ja, og der fik man bare politiet efter sig nærmest ved hver due, man skød. Og det, ja, var, det var en stor belastning. Det kunne jeg forestille mig. Den fik jeg aldrig gennemført. Nej, okay. Men, ja, men her der er der jo ikke så meget brug for at skyde. Så det virker jo udmærket. Ja. De tager bare rigtig lang tid, og hvis ikke man har en, selvfølgelig, hvis ikke du har en guide til at hjælpe dem, så finder du dem aldrig, men find helst en videoguide, hvor de tager dem bid for bid, for så kan du pause videoen, når de ligesom har fundet den i videoen, og så kan du gå ind i spillet og finde den, og så køre videoen videre derfra, når du har fundet den. Det er nok den hurtigste måde at gøre det på. Ja. Så. Puh, det var et stort emne omkring nogle små ting. Ja. Så har du skrevet 100%. 100%, ja. Og jeg kan lige nævne, at jeg har GTA op lige nu nemlig, og jeg er på... Du får nemlig en achievement for at opnå 100% i spillet. Jeg er på 88%. Sådan. Og for at opnå 100%, så skal du selvfølgelig gennemføre alle story missions. Du skal have, hvad skal man sige, taget del i alle hobbyer og fritidsinteresser. Du skal have gennemført 20 unikke Strangers and Freaks. Så skal du gennemføre 14 random events og 16 misks. Misks. Miscellaneous, tror jeg også. Miscellaneous. Og det er blandt andet collectibles. Så man kommer ikke udenom dem. Nej. Okay. Hvis man gerne vil have 100%. Men jeg synes også, det har været... I tidligere GTA-spil, der har det været muligt at få mere end 100%. Ja. Og det er det vel sådan set også i teorien her. Altså der er i hvert fald mere at lave end bare til 100%. Ja. Du skal, så vidt jeg, hvad jeg vil anslå, så tror jeg du skal gennemføre omkring 90-95% af alt, så får du 100%. Ja. For eksempel så skal du lave de legendariske stunt jumps. Der skal du kun lave 25 ud af de 50 for at opnå 100%. Okay. Eller for at få den del, der så hjælper dig med at få 100%. Ja, ja. Men du skal stadig have alle 50 for at få achievementen. Så på sin vis, så skal du have 100% over hele spillet. Men på den anden side, så skal du også bare have 100% inde i spillet, hvis det giver mening. Ja. Og jeg tænker, jeg kan lige så godt gøre det. Fordi at det giver godt alligevel. Så det er dejligt at vide, at så er der ikke mere nu. Nu er det slut, nu er der ikke mere tilbage. Men der er altså også bare et eller andet over at tulle rundt i GTA's verden, og så bare tulle rundt og lave ingenting nærmest. Det må man sige. Også fordi, at nu foregår det jo på San Andreas, og igennem story mode, du kommer rigtig mange steder hen, men da jeg gik rundt og fandt de her til sammen, jeg tror der er omkring 200 collectibles, så kom jeg altså steder hen, jeg ikke havde set før. Ja. Og aldrig ville have set, hvis ikke jeg var gået efter dem. Nej, jeg har også et rygte om, om at der skulle være et casino, det har jeg endnu heller ikke stødt på. Altså, der er mange ting, man overhovedet ikke har været i nærheden af endnu. Ja. Og det glæder jeg mig også til at opdage på egen hånd. Mm, det kan jeg godt forstå. Så ja. Det var lidt om collectibles og opnåelser i spillet. Achievements, om man vil. Ja. Så er der en ting, vi har været lidt inde på, at man reelt kan vælge at dræbe Michael eller Trevor. Ja, i den sidste mission. Ja. Ja. Det synes jeg godt nok er spændende, at man har valgt fra Rockstars side, at det er en mulighed. Mm. Fordi så når den mission er over, så findes de karakterer ikke længere. Altså. Nej, så det er kort og kontant. Så er der altså ikke kun to, eller så er der ikke kun én ledig plads i det der character selection hjul, så er det to. Ja, og det er lidt trist. Bare at se, hvis man bare, jeg kunne forestille mig, at man bare får det op på skærmen, og så mangler Trevor, og man tænker, nej. Ja. På den anden side, så kunne jeg vildt godt tænke mig at se, hvordan de begravede ham. Og se, om jeg kunne komme ind og besøge hans gravsten. Ja. Trevor Phillips. Men jeg tænker, det kan jeg nok se på YouTube.
Jeg gider ikke slå Trevor ihjel. Nej. Men der har jo sådan hele vejen igennem været sådan lidt konsekvens over de valg, man tager. Altså mange af missionerne, så har det været, måske været tilgangen til hejsted, eller det har været nogle af de replikker, der kommer, sådan nogle små ting. Ja, og man skal dræbe eller skåne en eller anden random stranger. Ja. Men de har aldrig været så drastiske som dem her. Nu har vi snakket en del om det snart, og der er ikke særlig meget mere i det end det. Men stadigvæk, det er noget af et valg, man skal tage. Og jeg må indrømme, at jeg baggede mit safe game op, for at være sikker på, at jeg ikke fuckede op. Fordi du har jo, selvom du vælger den sidste mulighed, så har Franklin stadig en chance for at dø. Og så er han bare ude. Ja. Og så bliver det noget sværere, fordi så kan du ikke gennemføre street races. Det bliver sværere at gennemføre stunt jumps, fordi du ikke har hans ability til at lave slow motion, når han kører. Og hele den pulje med generelt bare med køretøjer, det er jo hans domæne. Det er det. Så. Men ja, det med det. Og man kan så sige, så bider de også sig selv lidt i nakken, fordi hvis du nu ringer efter Michael i den midt i historien, eller på et eller andet tidspunkt, lige bortset fra her, hvor du får valget, hvis du ringer til Michael til, at de skal hænge ud, og du så dræber Michael, så sker der ikke noget ved det, så kommer han bare til live igen. Du modtager så en sms fra ham, hvor der står, din idiot. Men så er han jo også bare blevet slået bevidstløs. Altså. Nej, for du kan jo godt skyde ham i hovedet, og så dør han i gåsøjne. Ja, men han er bevidstløs. Men hvis du skyder ham på det forkerte tidspunkt, så dør han. Det er rigtigt. Ja. Det er lige det er rockstar-logik. Ja. Jeg ved ikke, om du havde mere at sige om dem. Det havde jeg ikke, nej. Okay, så vil jeg gå videre og blive en sur gammel mand. for jeg har skrevet bugfixing. Kom så sur. Kom så gamle. Jamen, jeg ved ikke, om det er en mulighed, Rockstar har overset. Men vi har jo gennemført spillet. Nu forklarer jeg det også til Jeppe, for han har ikke hørt det. Vi gennemførte spillet. Og så møder jeg en random event, hvor jeg skal køre en forretningsmand til lufthavnen. Når man har gjort det, så modtager du et tip fra ham og siger, at du skal skyde alle dine penge i den her aktie, for jeg er sikker på, at den vil stige. Fint nok. Godtroende som jeg, skyder alle Michaels penge i den aktie. Alle 33 millioner. Cirka 10 dage efter in-game, så tjekker jeg den aktie. Firmaet er gået i konkurs. Så må Michael ikke nogen penge. Og fuldstændig konkurs. Fuldstændig. Den er ikke noget værd. Jeg har mistet 33 millioner. Så er det lige, at jeg tænker, hvordan fanden kommer jeg til at tjene nogen penge nu? For det har jeg ikke nogen mulighed for. Nej. Den eneste indkomst, der er, det er måske de her security vans, der giver nogenlunde. Ja, hvad kan det give? 6.000? Mellem 3.000 og 7.000. Og så virkelig krydse fingre for, at man har investeret i noget ejendom, der kaster noget af sig en gang om ugen. Det gør det så også, men det er kun to ejendomme, jeg har, så jeg får omkring 5.000 om ugen. Yay! Yay! Nå, det er ikke så meget. Jo, det er også en del af det her med at bugfixe, fordi jeg tænker, det burde et eller andet sted ikke være muligt, når du var nået så langt hen i historien. Fordi så var jeg inde og google det og se, kunne man nu gøre det sådan, så at Trevor og Franklin overførte nogle af deres millioner til Michael? Næ, det må man ikke. Så og det der sådan set irriterer mig, det er, at jeg har ikke behov for penge som Michael, lige bortset fra til den her Kiflon mission, hvor jeg skal give dem 50.000 kroner. Det er meget, meget, meget svært at skaffe 50.000 kroner, eller 50.000 dollars, når man ikke har særlig meget indkomst. Som så leder mig hen til det næste, som er Hidden Packages, som er GTA 5's svar på de her skide duer fra GTA 4. For de her Hidden Packages, de har været bugget siden, at den seneste opdatering kom ud i tirsdags, hvor de ikke træder frem. Der er 12 Hidden Packages. Jeg brugte 3 timer i dag på at finde 2. Jeg har enormt ondt af dig, Søren. Ja, og ved du, hvad det mest provokerende er? Nej, kom så med det. Det er, når den her Kiflon-mission den er overstået, så får du 2,2 millioner dollars for det. Men jeg er oppe på 42.000 dollars lige nu som Michael, så jeg håber på, at inden jeg går i seng i dag, så har jeg gennemført den, og så har jeg fået den achievement, og så mangler Michael ikke penge mere. Nej. Men så har han heller ikke noget at bruge dem til. Nej.
Det er lige en klat galle, der skal ud der, og I skal ikke tage af det. Jeg har skrevet til support og siger, at de skal fikse det, men nu må vi se. Man må ikke kunne gå konkurs. Nej. Søren skal ikke, eller Michael skal ikke kunne mæsse alle sine penge. Jeg ved ikke lige, hvad der er gået galt. Men sådan er det. Ja. Er du klar til at gå videre? Ja. Okay. Sidemissioner. Ja, det er din, Jeppe. Ja, op til alle heists. Der var der sådan nogle sidemissioner, hvor man, så skulle man skaffe nogle biler eller stjæle sådan et eller andet. Du skulle i princippet forberede heistet her. Ja, det synes jeg egentlig var meget spændende, at man sådan bygger en mission op i flere dele, kan man vel egentlig godt kalde det. Ja, at der var måske en 3-4 sidemissioner. Ja. Eller forberedelsesmissioner til de store heist. Nogle gange mere. Ja, men nogle af dem synes jeg også bare virkede lidt ligegyldige. For eksempel til den sidste heist-mission skulle jeg stjæle 3 muskelbiler. Ja. Og det var bare sådan lidt af det samme 3 gange. og så for at få guld i dem alle sammen, så var jeg også lige inde og lave 2 af dem igen. Ja. Så jeg spillede sådan set stort set den samme mission 5 gange i træ. Mm. Og hvis det nu bare var en mission, hvor der var sådan lidt action eller et eller andet i den, så så er det vi hjulpet noget på det. Ja, men så er der også, hvor man skal ud og stjæle ubåden. Det er jo også sådan en forberedelsesmission. Ja, der skal du flytte nogle container og ja, sådan lidt forskelligt. Så, det er rigtigt, ja. Så der var stor forskel på, hvor meget der lå i de her missioner. Nogle af dem var sådan ret ligegyldige, andre af dem var sådan lidt mere spændende. Ja. Men jeg synes egentlig, at det er meget fint at dele det sådan lidt ud, også fordi nogle af de her heist, de var ret lange. Mm. Og hvis man skulle have gjort det hele i én setting, så kunne det godt have været lidt voldsomt. Ja, og man kan sige, at de her forberedelsesmissioner, det er ikke bare 10 minutter, hvor du lige skal skaffe det der. Det tager altså alligevel en times tid eller to at få det hele sat på plads. Ja. Fordi det er ikke bare at skaffe en flugtbil, det er at skaffe en flugtbil, som har 4 pladser minimum, og så skal den stå et bestemt sted, som ikke bliver opdaget. Ja, men det der med, at den skulle stå et bestemt sted, som ikke bliver opdaget, det synes jeg altså ikke, at det var. Jeg synes bare, at den skulle bare stå et sted, hvor den ikke blev opdaget. Så jeg havde bare sat den på en parkeringsplads. Ja, jeg havde sat den på ved siden af motorvejen. Der bliver den aldrig opdaget. Og det var åbenbart fint nok for missionen, men der var faktisk ret langt derhen. Men ja. Der var så ikke noget politi hele vejen derhen, så det kunne være det lige meget. Ja, det tror jeg også. Jeg tror, der er sådan nogle... Jeg tror faktisk, de er logisk tænkende på det område, Rockstar. Det kan man da håbe. Men nogle andre sidemissioner, det var... For Trevor, der kunne man være bounty hunter. Ja, og, der møder du Maud, en... Ja... En kvinde i sin bedste alder. Prøvede du at dræbe din bounty target? Ikke den første, for jeg skulle lige have den achievement, der hed, at man skulle bringe en tilbage i live. Okay. Jeg fik ikke dræbt nogen af mine, og jeg kom da ellers til at skyde nogle af dem lidt mere, end jeg havde regnet med. Så. Jeg skal så også sige, at jeg ikke gennemført mig altså endnu. Jeg tror kun, jeg har taget de 2 første. Men har du dræbt den ene af dem, eller hvad? Ja, den nummer 2 dræbte jeg, fordi jeg ikke vidste, at han var en bounty hunter. Jeg var faktisk i gang. Det var i går. Det var, jeg var i gang med at finde collectibles, og så stod jeg ind i ham lige pludselig. Og så tænker jeg ikke videre, at han skyder på mig. Fuck ham, jeg skyder igen. Sådan. Nå, okay. Og det er nogle, jeg synes, det er nogle meget sjove alternative missioner. Mm. Og man får jo bare et billede af et kort, hvor de så skulle være. Ja, et område. Og det synes jeg måske var lidt løst. Altså jeg fandt det også selv på kortet, men inden jeg ville bruge et kvarter på at køre derhen, så tjekkede jeg også lige på nettet, om det var det rigtige sted. Mm. Fordi så svært kan det altså heller ikke være at lave sådan et waypoint. Nej. Eller at man kan trykke videre fra mailen og så scanne kortet eller sådan et eller andet. Ja, på den måde. Eller vise i en radius, hvor befinder de her personer sig. Ja. I stedet for, at man skal sige, det der tror jeg, jeg har set før, der. Og så kører man 20 minutter. Nå nej, det var ikke der. Hvor fanden kan det så være? Ja. Selvfølgelig så kan man bruge nettet, hvis man vil, ikke? Men det burde ikke være så svært.
Det burde ikke være nødvendigt. Nej. Og lige sådan også med collectibles og sådan noget. Altså, nogle af dem, der får du en... den med Uber, jamen der får du den her app. Trackify. Trackify, ja. Hvor den viser nogenlunde, hvor det er henne. Og den kunne meget vel være brugbar, også på landjorden. Men den får du kun, når du er inde i ubåden, hvilket jeg ikke forstår. Nej. Men sådan er det jo. Ja, sådan er det jo. Det kan vi ikke gøre noget ved. Nogle andre sidemissioner, som næsten tenderer til at være sådan, i tråd med de der random events, det er, når man cruiser rundt som Michael, så kan han lige pludselig blive ringet op af sin familie. Og så ja. Har de brug for hjælp. Og så kan man vælge at hjælpe dem, eller man kan vælge bare at sige, det har jeg ikke lige tid til. Ja, der var blandt andet Tracy ringer på et tidspunkt, der siger, at hun bliver forfulgt af en stalker. Ja, og Jimmy ringer et par gange også. Ja. Og blevet kidnappet den ene gang i hvert fald. Ja. Tykker de her. Det var i forbindelse med det, hvor han forklarer trolling. Fordi han havde trollet ja, en, der havde lavet et spil eller sådan et eller andet. Ja, han havde trollet en på nettet. Så. Og så havde han... så havde ham der, han havde trollet, han havde fået en søn, der havde ADHD, eller hvad det var. Eller Down-syndrom, kan det også have været. Nej, jeg tror, han havde Downs. Altså, han var mongol. Nå. No offense. Men ja. Det var helt fantastisk. Der kommer jokes om, at hans testikler er kønner, og sådan nogle fine sager. Ja. Det skal vi ikke komme nærmere ind på. Det er pænt, det er et pænt spoilercast. Er det det? Okay. Det synes jeg, det har været indtil nu. Okay. Trevor Steele er ikke blevet nævnt endnu. Nej. Det blev den hurtigt sidst, synes jeg. Der kom den hurtigt på banen. Så har vi noget med noget... jeg vil også lige nævne forresten, også med hensyn til sidemissioner. Michael, han får jo lige pludselig interesse for filmens verden også. Et lidt, det er rigtigt. Solomon. Lidt et turn, man måske ikke lige havde set komme. Vi vidste godt, han var glad for gamle film, men lige pludselig så viser han også interesse for en, hvad man siger, Hollywoods old school producer, Solomon, som vist nok er den sidste af sin slags. Yeah. Har jeg lidt på fornemmelsen. Yeah. Og det ender bare med, at han skal gennemføre nogle missioner for ham, og så bliver han eksklusiv producer på en film. Og når han næsten er kommet til premiere på den. Ja. Yeah. Det er også nogle meget sjove sidemissioner. Ja. Det eneste, jeg sådan har kunne finde med Franklin, der har været lignende sidemissioner, det er racing. Og det er ikke noget, jeg har gået så meget op i. Nej. Ikke endnu i hvert fald. Fordi nej. Man kan sige, de missioner, som Franklin har, det er street racing, og dem kan man kun lave mellem klokken 20 om aftenen og klokken 5 om morgenen, så det er lidt begrænset. Og der er 5 eller 6 af dem. Og det synes jeg sådan set også er fint nok til sidemissioner, at der ikke er 15 forskellige sidemissioner med street racing. At der kun er, jeg tror ikke tallet overstiger 6, fordi der er også off-road racing og ATV'er. Og så er der triathlon, som jeg for guds skyld ikke har prøvet endnu. Nej, det har jeg godt nok ikke. Den gav mig til sidst. og så er der selvfølgelig shooting range og dart og tennis og hvad der ellers er. Ja, alle de her små ting. Golf. Ikke noget bowling, desværre. Nej, ikke noget bowling. Det var jo nok ærgerligt. Ja. Jeps, så er vi ved at være ved vejs ende næsten. Ja. Hvad var godt, og hvad var dårligt? Nævn tre gode ting, Jeppe, og så derefter så nævn tre dårlige ting. Tre gode ting, tre dårlige ting. Hvad du synes, der skal fremhæves. Ikke nødvendigvis, hvad du synes, der var bedst eller dårligst, men hvad du synes, skal fremhæves. Heists. Ja. Character swapping. Mm. Og... en stor verden. Ja. Ja. Det kan jeg godt være enig med dig i. Ja. Jeg tror, jeg vil fremhæve for det første... Det er både det vigtigste og nok også det bedste ved GTA 5, det er detaljerne. Det var vi også lidt inde på i tidligere podcast. Alle de små samtaler og små ting og events, der sker. Hvis man kan sige det sådan, så dynamisk hele verden, man er i, er. Og så vil jeg nævne de tre hovedpersoner i stedet for én. At balancen mellem dem, den er skide god. Det er den.
Og hvad var det sidste? Jeg tror også, det var generelt bare, at det er en stor åben verden, der er rigtig, rigtig, rigtig flot. Frem for Liberty City, som er rigtig, rigtig, rigtig grå og kedelig. Så her, der sker noget, og det er fyldt med farver. Ja. Tre dårlige. Jeg er umiddelbart skuffet under undervandsdelen. Der havde jeg regnet med, at der ville være meget mere. Ja. Og jeg synes ikke rigtig, det der ubådes collectibles, det ligesom opvejer det. Og en enkelt scuba diving mission. Dem kommer der så flere, kan jeg fortælle dig om. Eller det er en del af collectibles, altså du skal scuba dive. Ja, ja. Men, ja. To andre ting, der var dårlige. For lidt Trevor. Nej. Jamen, jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal nævne. Det jeg synes umiddelbart, der kan være nogle ting, hvor jeg synes, det virker lidt langtrukket. Ja. Og jeg kan mærke, at de nogle gange selv synes, at dialogen var rigtig, rigtig god, og hvor jeg måske ikke synes, at det var i spidsen klasse. Ja, det er sådan umiddelbart det, jeg kan komme på, der var knap så godt. Ja. Og så selvfølgelig, så ville vi også gerne se nogle flere heists. Ja, det er rigtigt. Flere heists. Det snakker vi om i starten. Og at de måske ikke behøver at gå lige så meget i dybden med de andre ekstra heist, som de gjorde med de... Det er fint nok, at der er måske en 4-5 rigtig store heist, men det kunne også være dejligt, hvis bare man kunne få nogle små nogen. Ja. Som sådan... Som man også kunne give sig i kast med. Ja, det behøver ikke være halvtimes events hver gang, man skal røve nogen. Nej, bestemt ikke. Og så vil jeg måske også nævne, at... Jeg slukkede meget hurtigt for radioen i spillet, fordi jeg synes selvfølgelig, så er den useriøs, og den tager pis på vortids trends, såsom Facebook, Farmville, og hvad der ellers er. Det er rigtigt sådan. Jeg er fuldstændig enig med dig. Radioen var simpelthen ikke i samme klasse, som den har været i de tidligere spil. Jeg synes, musikken den var fin nok, men kommentatorerne, de havde på ingen måde fat i mig som tidligere. Nej. Og så var der alt for meget reklame og alt for meget useriøst. Du fik selvfølgelig den der nyhedsmeddelelse hver gang du havde gennemført en mission, så blev der snakket i nyhederne om hvad der var sket, men ellers så hørte du ikke noget fra nyhederne overhovedet. Nej. Og jeg kan huske du nævnte også på et tidspunkt du savnede den der radiokanal hvor folk kunne ringe ind, som man havde i San Andreas, tror jeg det var, og GTA 4. Ja, der var kun én talk radio. Altså hvis man kørte ud til Blaine County, så var der en anden en. Men det var stadigvæk lidt fæsende udvalg, synes jeg. Og jeg synes ikke, at der var den samme dybde i programmerne. Det var sådan lidt som at prøve at genbruge meget af det samme fra de gamle. Fordi Laszlo, han var der igen, og ham... med den spanske mexicanske accent, han var der også igen. Ja. Og så var det som om at det var det de prøvede at spille på, der så skulle være sjovt, og så resten det var bare fyldstof. Ja, og parodier på reklamer for en app og eller Life Invader og så videre, så videre, så videre. Ja. Og det blev bare trivialt i længden, synes jeg, så det gjorde det. Og så savnede jeg, at jeg ikke kunne genkende nogen af radionavnene fra San Andreas, hvilket jeg synes var underligt, når man tænker på, at det foregår nok til samme sted. At der så ikke er nogen af radiostationerne, der åbenbart har overlevet. Jeg tror nu, fordi... West Coast Classics var en genganger. Ja, det er muligt. Jeg manglede The Dust, og... Det er rigtigt. Og jeg kan ikke huske, hvad de andre hed. Nej. Især The Dust, da jeg elskede den, det var yndlings... yndlingsradioen i San Andreas, fordi ham der radioverden, han var så god. Han snakkede om sit privatliv hele tiden. Også i en ekskone og hvad der ellers var. Ja. Og så kom jeg også sådan lidt i tanke om, det kunne være fedt, hvis man sådan kørte ud på Blaine County derude i ingenmandsland. Og så fandt måske sådan en vildt lokal radio, der kun sådan spillede et par meter frem og så tilbage igen. Hvor der bare sad sådan et ægtepar derinde og bare sådan, I kan ringe ind, hvis I vil.
Det synes jeg, det kunne være ret fedt faktisk, at have sådan en, sådan en meget lokal ret. Det kunne det da. Ja, men det er ikke brok, det var bare et ekstra feature. Ja. Og så har vi sidste punkt på dagsordenen. Den perfekte afslutning på generation 7. Generation 7, det tæller for Xbox 360, PlayStation 3 og for Wii. Ja. Og det er selvfølgelig ikke udkommet til Wii, fordi det havde jeg ikke nogen idé om, hvordan det ville se ud, men... men mange, de spår ligesom, at det her, det er den perfekte afslutning på en en konsolgeneration. Altså, jeg har det i hvert fald sådan, jeg synes ikke, jeg har et behov for at købe flere spil nu til 360'eren. Nu er jeg ligesom bare klar til, at Xbox One skal komme i stedet for. Ja, og den kommer også her om mindre end 2 måneders tid i Tyskland. Altså for mig, selvom Xbox i hvert fald snakker om 3-5 års supporttid endnu for 360'eren og stadigvæk udgivelser og sådan noget, i lige så lang tid, så er det her svanesangen. Ja. Og det, jeg snakker også med min kammerat om det, og vi havde det lidt på samme måde, da vi startede GTA 5 op. Vi tænkte bare, jeg har sgu da ikke fået en Xbox One endnu, fordi man kan virkelig se, hvad der sker for udviklere, når de får 5 år til at udvikle kun til konsoller. Ja. Så får man sådan et produkt der, ikke? Med sådan en detaljeringsgrad, som man sidder og tager ved underkæben og bare tænker, forgængeren, den var dårligere og meget, meget grimmere. Ja. Jamen, altså, milvide bedre end 4'eren i hvert fald, synes jeg, på rigtig mange punkter. Ja. 4'eren, den var lidt en skamplet på serien. Når man tænker på, at Vice City og Sankt Andreas var toppen af poppen dengang. Den havde i hvert fald ikke den samme humor, som vi havde set i de andre spil. Nej, bestemt ikke. Og så er det selvfølgelig nu, jeg skal sige, at jeg har forbestilt et sidste spil til min Xbox 360, ikke? For jeg kunne ikke afslutte den med GTA 5, var åbenbart ikke stort nok. Så jeg afslutter med at spille Batman Arkham Origins. Og muligvis også et par anmelderspil, jo. Det skal jeg ikke fornægte. Nej. Men opsparingen, den er sat til side til Xbox One. Faktisk. Det er den faktisk. Ja. Det er til en konsol og et par launch-titler. Så... sådan. Men ja, det var hvad vi havde at spoile til jer. Der var sikkert meget mere, som vi kunne have nået, men vi synes ligesom det her, det var det, der var værd at nævne. Hvis der er noget, I synes, vi har sprunget lidt for elegant henover, eller noget, I synes, vi har glemt, gud forbyde det, så skriv det gerne ned i kommentarfeltet, så skal vi nok svare på det. Ja. Ja. Har du noget til for hjemme? Det har jeg absolut ikke, sådan. Absolut ikke. Og nu må jeg prøve at se, om jeg kan få GTA Online til at virke. Ja, vi skulle gerne spille det samme på et tidspunkt, jo. Ja. Og det må så ligesom blive sidste note på det her. At vi glæder os til, at GTA Online det er flydende, og at man rent faktisk kan komme ind. Og at vi nok muligvis også laver et podcast angående GTA Online, hvis der er indhold nok til det. Det tror jeg nok, der er. Det håber vi på. Vi vil i hvert fald sige tak, fordi I lyttede med, og vi ses igen til næste podcast. Hej hej. Hej hej.